Jeg venter altså stadig på den der Rocket League video, den kommer ud. Jamen, det har jeg jo simpelthen prøvet at forklare dig, at det virker ikke. Så fix det. Så kan vi tage og spille noget Rocket League senere, men jeg har ikke... Jeg skal have nogle nye optagelser, jeg kan redigere i. Jamen, har du redigeret det sidste? Nej. Altså, gider du godt slå mig ihjel, altså? Hvad fuck er det her for noget? Fordi DaVinci virkede jo ikke. Det er derfor, jeg har installeret det om igen. Hvor virker det nu? Det ved jeg ikke, det er det, vi skal teste. Du risikerer at ramme dig selv, men du rammer mig. Det var et direct headshot lige i hovedet på dig, gør det. Men du er så skide flot, Jeppe. Jeg ramte kassen dernede, og så hoppede jeg på den. Og så slog jeg også lige for at få lidt ekstra højde. That's what she said! Det var lige før du fik den tilbage sådan notten der. Jeg går i split her. Øj, for satan. Ej, vil du gerne have den her, Troels? Vil du gerne have den? Giv mig den lige. Det var ikke så forfærdeligt smart gjort det der, Jeppe. Satans. Og ja, har du bare fået alle våben, eller hvad, mand? Fint. Jeg kan forstå, at jeg skal holde mig væk. Kom her, du. Oj! Du pumper dig selv mere, end du pumper mig. Can't say I've heard that battle cry before. Hey, Jeppe. Ved du godt, hvad forskellen på en slap tissemand og en asylansøger er? Nej. Det ved jeg sgu ikke. En slap tissemand, den er svær at få ind, og en asylansøger er svær at få ud. Ja, med den der lille gun der kan du da ikke ramme noget. Hey, Troels. Vi er så gode venner, skal du tænke på. Look how the turtles have tamed. Nej, hvad? Nej! Jeg tror, jeg var gul! Hvad gør jeg? Surprise, motherfucker! Nej, fuck. Nej, det er gas. Det går overhovedet ikke ondt. Jeppe, jeg synes, du er lidt højt op nu. Jeg udnytter bare situationen. Ej, kom på! Tabte du lige til et par kasser, Troels? Fik du pillet lidt med nogle gode jæder? Junger. Jeg er faktisk så glad for de venskab, Troels. Jeg synes... Kom her, Jeppe. Kom nu her. Kom nu her, Jeppe. Sådan hjemme. Du ved ikke komme her alligevel. Hey, that's what she said. Hvad? One bullet. Nå, okay. Jeg så ikke bulleten. Nej! Jeg ramte piken om mig. Ramte du piken? Ramte piken. Piken. Nej, kunne du ikke lige lade være med det der engang, kammerat? Nej. Oh no, I'm stuck. What are you doing, step bro?
No, it's okay. It's not a long. Hable Pokémon Go every day. Hable Pokémon Go. When I wake up. Jeppe, jeg synes ikke rigtigt, du har vundet særlig meget. Hold din kæft! Ui. Yes, I am a suicide bomber. Hey, guess what? Lige røven, mand. That's what I said. Instinktivt lige smadret det hele der, det er fandme flot. Og hvad gjorde jeg, store idiot? Instinktivt lige smart det hele, hva'? Hvor er du klam. Hvor er du klam. Der skyder helt plat. Fy for helvede. Tak for i aften,